Okay. Goddag alle sammen, Brise her, og hjertelig velkommen til endnu en video her på min YouTube-kanal. I dag der er jeg taget et helt nyt sted hen. Jeg har besøgt rigtig mange Superliga-klubber og har været inde på rigtig mange Superliga-baner. Men det her stadion, det har jeg simpelthen aldrig nogensinde været på. Kan I gætte, hvor jeg er? Prøv at vende kameraet om. Jeg har taget turen hele vejen til Lyngby for at besøge en af Lyngbys Superliga-spillere. Det er en af Lyngbys bærende profiler på holdet. Han har rent faktisk nummer 10. Hans navn er Mikkel Rygaard. Se med her. Ja, det rykker over. Måske endnu en mål her. Det er 2-3 til Lyngby. Mikkel rykker over. En soloaktion fra en anden verden. Som I har fundet ud af, så står jeg inde på Lyngby Stadion, og jeg har fået besøg af Mikkel Rygaard. En fornøjelse, du gider være med. Selvfølgelig. Det er min første... Jeg har været i Lyngby før, men jeg har aldrig været inde på stadion her. Og jeg har aldrig set en fodboldkamp ind. Så, men jeg har set dig spille på et enkelt tidspunkt. Det var, da I spillede mod Nordsjælland i sidste sæson. Og det var faktisk der, jeg så dig første gang. Ja. Der tænkte jeg, da jeg skulle have en Lyngby-spiller med, der skulle jeg have Mikkel med. Jeg så dig rende rundt derinde, og det første jeg tænkte, det var faktisk, at du minder mig lidt om Arjen Robben, på den måde, du spiller. Ja. Har du hørt det før? Jeg har faktisk hørt det lidt før, men det er også grundet noget andet, men det kan vi tage en anden. Okay. Ej, men jeg tænkte bare, at det laver tyngdepunkter og dit venstre ben. Ja, hvis man ser dig fra afstand, ja, så er det godt lige Arjen Robben. Når jeg kommer tættere på, så er det ikke... Så kan man godt se, at det ikke er... Ja, det er ikke, men jeg vil meget gerne ind til venstrebenet, så, ja, så den har jeg hørt før, kan man sige. Så jeg tænker, at vi skal teste venstrebenet lidt i dag og se, hvad det kan, og hvad det duer til. Jeg har tre udfordringer lined op til dig. De kommer lidt undervejs, og så skal vi bare have det sjovt og give den gas. Og så må vi se, hvad du kan. Er du frisk på det? Jeg er frisk. Så får du bolden her, så går vi ned til kassen, for nu skal der sparkes på kasse. Hvad er det? Nå, Mikkel, det første udfordring, jeg har til dig, der skal vi sparke lidt på kassen, eller det vil sige, du skal. Jeg har set, du sparker lidt straffe en gang imellem for Lyngby. Jeg så i hvert fald et klip, hvor du satte den midt i målet mod... Hvem har de spillet mod? Bratislava i Europa League. I Europa League. Ja. Der scorede du rimelig sikkert midt i målet. Så det, jeg egentlig har tænkt mig, det er, at du får 5 spark, og så går jeg ind på kassen og forhåbentlig redder alle 5 spark. Kommer ikke til at ske. Er du klar på det? Ja, super. Giv den gas, så smider mig efter. Klar. Kom her. Ej! Den piller han! Den kan ikke sidde længere oppe i hjørnet, mand! Ej! Han! Ej, det må jeg sige. Kan vi signere dig her til Lyngby? Hvor er det godt taget? Det er utroligt. Der er ikke mange målmænd, der tager den i Superligaen. Det gør Brise. Nu tipper han. Ej, jeg tipper nu! Håbløs! Jeg tror ikke, jeg får lov at tage mere, hvis Lyngby lige ser det her. Så er det slut. Med at tage strafspark. Han ser klar. Åh, så var han bare sikkert ind. En stiv rest, du. Den er sikker. Nej. Nej. Okay, godt. Der når han altså ikke op. 2-2. Okay, godt. Afgørende. Hvis jeg ikke scorer her, så får jeg nok ikke lov til at starte med Lyngby. Oh, yeah! Hey! Hvor er det vigtigt! Målmanden kigger sig helt. Hvad, Brise? Nej. Hvordan? Fuldstændig der, mand. Ja. Ej! Jeg var stensikker på, at jeg havde den. Lige på så rammer jeg bare i jorden, så kan jeg se, den ligger inde i nettet. Du har læst alle mine bakker også. Ej, mand. Nå, du vinder den. 3-2. Vinder 3-2. Perfekt. Sådan. Godt stået. Ja, og den første var meget god, ikke? Åh, det var godt taget. Ja, der er lige færdig ringet til mummertræner. Ej, den sidste skulle jeg have haft. Så du satte en, der var herovre, der havde jeg altså ikke en chance med. Ja, man er jo aldrig tilfreds med at tabe, også selvom jeg ikke er en målmand. Men det er godt for videos skyld. Vi, ja, kan jo ikke have, at du taber en udfordring, så jeg lod dig vinde den her. Ja, prøv lidt selvtillid. Nå, Mikkel, nu spiller du for Lyngby, og du spiller her i Superligaen. Men hvordan ser fremtidsplanerne ud for dig? Altså, vil du blive her, eller vil du til udlandet? Hvor gammel er du af? Jeg er cirka 20. Ja, du er lige, jeg er også 26 nu, men du er fra årgang 90. Ja. Ja, så du er lige et år ældre end mig. Men, ja, men altså, du har et par år tilbage nu, kan man jo godt sige. Men ja, hvad bringer fremtiden? Jamen, fremtiden, det kunne det være sjovt. Jeg tror ikke, jeg gør nogen ked af det, hvis jeg siger, at jeg har planer om, eller drømmer om at komme til udlandet igen. Ikke? Så det kunne være rigtig sjovt at prøve. Men lige nu, der drømmer jeg bare at komme i top 6 igen. Og, ja. Sidste år fik vi godt nok bronzemedaljer, som der var mange, der ikke troede, vi ville få, men... Ej, det var men kunne vi gå op og få bronze igen, det ville være sindssygt. Ja. Så det kunne være sjovt at prøve, men vi skal først lige i top 6. Men personligt kunne jeg godt tænke mig at prøve udlandet igen på et tidspunkt. Ja. Der er
synes jeg selv, nogle gode år endnu at spille fodbold i, så det håber jeg da. Så når du siger igen, så det betyder, at du har faktisk været i udlandet? Ja, jeg var som 16 år, var lige halvandet år i Charlton over England. Okay, ja. Ej, det må man sige, det er meget imponerende. Så planerne er at blive i Lyngby indtil videre, og så må vi se, hvad næste sæson og de andre sæsoner de bringer, om der er noget, der lige pludselig kommer på spil. Ja, jeg skal til at lave lidt mål og lære lidt flere tricks af dig, så kan det være, men vi laver en tricksvideo næste gang. Hvad kan du bedst lide at lave? Et mål eller en assist? Jeg synes faktisk, den er svær, men det må nok være at score et mål selv. Det må nok være at score en base. Ja. Men nu er du også, hvad du spiller en offensiv midt, ikke? Ja. Ja. Så der skal jeg også gerne kunne lægge nogle bolde til de andre, så de også. Ja, det er vel sådan lidt en blanding ud til kanten, men også en dybdebold til angriberen. Ja. Men målene, det er dem, du... Ja, der var faktisk en periode, hvor jeg godt kunne lide at lave assist, men så havde jeg en sæson, hvor jeg begyndte at lave rigtig mange mål, så synes jeg, det var rigtig sjovt, så, ja. Så jeg vil nok hellere score, end jeg vil lægge op. Så ligesom den assist, du lægger til mig på det sidste straffespark? Ja. Lige ind, hvor jeg lige prikker den ind selv? Ja, det er det. Ja. Den må Så er vi klar til udfordring nummer 2 til Mikkel. Jeg ved ikke, så den video, jeg har lavet med Emiliano fra Nordsjælland? Ja, jeg var lige nødt til at lure på den. Hvor han skulle sparke bolden ned fra mit hoved. Ja. Jeg tænker, han tog lidt... den ene tog han lidt lang tid om. Det var, hvor jeg lagde den på siden af hovedet, og så skulle han sparke den ned. Hvor jeg havde den på hovedet, det gik egentlig rimelig hurtigt, og på solen rimelig hurtigt. Men der var en udfordring, den havde han altså lidt svært ved. Ja. Jeg tænker, du får lov til at se, om du kan gøre det bedre end Emiliano. Jeg satte på at gøre det lidt hårdere, end han gjorde. Det får vi se, og se nu, om du kan undgå at ramme mig alt for meget. Emiliano, jeg tror, han rammer 6... Har du stadig mærker bagpå? Ja, han rammer 6 eller 7 gange lige i ryggen og i nakken og alt muligt, så jeg satte på, at du kan gøre det lidt hurtigere med dit gode venstre ben. Satte på. Er du klar på det? Jeg går ind med en bold, og så drejner vi op. Så er vi klar. Du giver bare gas. Første gang. Det var rigtig godt der. Ej, den er for høj, jo! Jeg tror, jeg kan tage den. Ja! Så var den der, ikke? Rammer altid. Jeg var meget tæt på den, så jeg lige nakken den der. Jeg kunne ligesom... Jeg kunne halv mærke den. Ja. Endelig ramte jeg, mand. Ja, klasse. Sådan. Vi klarer den. Oh! Det tog, jeg ved faktisk ikke, om det tog længere tid end Emiliano. Jeg vil sige, Emiliano havde i hvert fald flere forsøg, hvor han rammer i ryggen. Ja. Så jeg havde nok lidt mere ondt, da Emiliano han sparkede, men jeg tror faktisk, du klarede den på lidt kortere. Ja, passer lidt på dig. Ja, det var sødt af dig. Du fik det sidst. Det var sødt af. Det var ligesom på straffen, ikke? Der passede jeg lidt på dig. Ja. Nåede jeg lige gå ind til sidst. Mikkel, har du et... Nu er jeg jo en lidt anderledes form for fodboldspiller. Nu spiller jeg meget futsal. Jeg spiller selvfølgelig også... jeg spiller indenfor. Du spiller udenfor. Har du et yndlingstrick i luften? I luften? Jamen, jeg har jo set... Lægger lidt mærke til Neymar en gang, men han kan godt lide at tage ned sådan med ydersiden. Så den synes jeg egentlig er meget sjov, hvis den lykkes i kamp, og man kan tage ned sådan der. Ja, så skal man også have lidt overskud, ikke? Og man skal gøre med foran og sådan noget, så kan man godt tage ned på en sjov måde. Okay, nu var det egentlig et trick, jeg snakker om, men det er simpelthen din yndlingstemning. Nå, så. Ja, okay på den måde. Nå, men det er helt super. Kan du lave den? Ja, det tror jeg godt, jeg kan. Skal vi ikke lige, hvis jeg lige hugger en bold til dig herovre fra, skal vi ikke lige se, om du kan tage den ned? Jo, lad os prøve det. Det gør vi lige. Nå, men Mikkel, nu ikke flere tæmninger, nu vil jeg høre, hvilket trick der er din yndlings. Altså et trick i luften, ikke en tæmning. Ja. Jamen, så kan jeg godt lide at lægge den på hovedet. Der kan jeg godt lide at løbe lidt rundt med den, når jeg får lagt den på panden. Sådan en slags lille sæl, der bare løber rundt med den. Ja, jeg har en stor pande, der er god plads til bolden, så der kan jeg godt lide at lægge op. skal vi ikke lige se Mikkel lægge den på hovedet? Er du frisk på det? Jeg er frisk. Jeg henter lige en bold, så er det bare op med den. Lige kysten engang. Ronaldinho style. Er det Messi eller Ronaldo? Der er nok ingen tvivl. Det er Messi. Jeg havde nok heller ikke forventet et andet svar. Du minder også lidt af sig selv ved spillemåden. Lav tyngdepunkt. Venstrebenet. Jeg har faktisk engang i en lokalavis, hvad fald så kaldt den
hvad hedder det, falstersmæssigt. Falstersmæssigt. Så det hænger jeg ved. Den tager jeg. Hvis I ikke ved, hvor Mikkel han kommer fra, så kommer han ned fra Falster, jeg går næsten. Jo, det er præcis. Ja. Så falstersmæssigt sidder jeg ved siden af nu. Folk mener, jeg betalte ham journalisten for at skrive det, men det passer ikke. jeg må lige få et billede bag. Nu er du, du bedre kan lide Messi frem for Ronaldo. Er det så Barca, du holder med, eller er det en helt tredje klub, skulle jeg til at sige? Nej, det rammer rigtigt. Det er Barca? Det er Barcelona. Barca og det, Messi? Det er min klub, ja. Okay, jamen det var meget kort svar. Kort og simpelt. Ja, Barca. Bedste fodbold i min optik, så dem holder jeg selvfølgelig med. Ja, godt bud. Mikkel, er du klar til den tredje og den sidste udfordring? Ja, det er. Han har faktisk, Mikkel har selv været med til at vælge den her udfordring, for han har sagt til mig, jeg spurgte ham før, om han kunne tæmme den på nogle fede måder. Du sagde, at der var en fed måde, han kunne tæmme den på. Det var at ramme med brystet, og så gribe den direkte bagefter på nakken. Den er der ikke nogen af de fodboldspillere, jeg har haft med, der har lavet nu, så jeg sagde selvfølgelig, at den skal vi lave. Så det er egentlig en udfordring, han selv har stillet lidt op, så jeg håber, du kan klare din egen udfordring. Jeg håber, jeg kan leve op til forventningerne. Men den måde, jeg har tænkt mig at gøre det på, det er, at jeg går herop. Så bolden kommer altså op fra og ned. Ja, bolden skal ikke slå så langt, men den kommer altså op fra og ned. Skal du ramme med brystet? Ja. Og så gribe den på nakken lige bagefter. Det bliver straks værre. Tror du, du er klar den i første? Ja, vi skal se. Kan jeg få tre? Ved du hvad? Good luck, så går jeg op bagved. Jeg tænker, jeg skal have boldene med. Ja, det er rigtigt. Ja. Så jeg tager alle boldene med derop, og så... Det er en god tur. Ja. Ja, den kommer op her. Bare op her. Bum, værsgo. Så går jeg en tur herop. Sted med dig. Så er vi klar. Må se, om Mikkel han kan tæmme med brystet og gribe på nakken. Endelig var den der. Jeg vidste, jeg kunne. Åh, jo. Nu skal der også med på video, den der. Yes, man. Vi fik den. To bare besøg, men jeg vidste, han kunne. Jeg kunne se det fra start. Så er vi rykket ned i spillerboksen. Mikkel, jeg går ikke ud fra, at du sidder så tit hernede. Det vil kun have, at vi har skiftet ud en gang imellem. Ja, jeg skulle helst ikke sted hernede. Jeg vil meget hellere leve det inde på banen. Ja, man vil altid hellere at spille kampene. Ja. Men jeg vil sige tusind tak, fordi du gad at være med og, ja, og gav os muligheden for rent faktisk at bruge banen. Det er ikke alle superlige klubber, der giver os lov til det, men pisse fedt, du gad at være med og nogle fede ting, du kan med bolden. Det har været en fornøjelse. Det er helt sikkert. Ja. Så hvis I kunne tænke at se mere til Mikkel, så kan I gå ind og følge ham ind på Instagram. Det kommer til at stå her. Mikkel Rygaard Jensen. Det var et langt navn. Det var helt du bare taget hele muligheden. Jeg tog det hele, ikke? Det er lige så godt lære mig at kende fra start. Så jeg skriver det her, det er nok det nemmeste. Ja, husk selvfølgelig også at abonnere på kanalen her, hvis I kunne tænke jer at se meget mere, og hvis I er nye herinde. Vi må se, om vi kan lave noget på en anden tidspunkt igen. Så må vi se, om vi kan op det lidt og lave nogle... Og måske have lidt mere tid. Ja, lad os gøre det. Hvis I synes, vi skal lave noget andet mig og Mikkel på et tidspunkt, så skriv lige ned i kommentarfeltet, så kan det være, at vi laver en anden video. Ja. Nå, lad os gå på banen igen. Nu ved jeg, at vi skal sidde her med.